Du kommer bare til at være sådan en kort video. Den handler om en, der hedder Wi-Fi Skeleton. Jeg ved godt, jeg ikke uploader så meget for nylig, men altså... Ja, som begik selvmord. Og hende startede sådan set for i forgårs. Fordi der er en YouTuber, der hedder Web, som jeg så som lavede video med Wi-Fi Skeleton. Så tænkte jeg, gud hvem det er. Så gik jeg ind. Og den samme dag, tidligere om morgenen, var der en af mine venner over på skolen, der havde vist mig et meme, som jeg bare skulle klippe af her. You see me out in Quahog, say hi, but if you meet me at the Clam, I'm a talkative guy, and maybe we'll talk over beers and remember the time, and we know even at my lowest, I'm a family guy. Så kan du nok, og jeg undskyld, det var lige det eneste, jeg kunne finde en flot trøje, men så tænker jeg nok, hvad det er noget med ham der Wi-Fi, der begik selvmord at gøre. Så gik jeg ind på hans kanal, der fandt ud af ham der, at han var død. Så jeg og hørte noget om musik. Så hørte jeg hans allermest populære sang. Og så hører jeg lidt andet, og så finder jeg ud af, at det var det samme sted, bare sådan den originale version. Så nu kommer jeg lige klippe den sang. Ja, og så var det næsten det hele så sammen og sådan mærkeligt-agtigt. Og noget andet er, jeg synes også, det er sådan sjovt på en måde, at sangen hedder, som jeg lige så, at sangen hedder No, you're too late, I already died. Fordi det var jeg. Jeg fandt først ud af det bagefter, han var død, at han havde lavet alt det der musik, som faktisk er sådan okay. Så ja, rip ham, det er bare en meget kort video. Og hvis jeg tænker på, hvorfor han begik selvmord, så er det på grund af... Men der er nogle år siden, at jeg ikke, at den der video bliver for lang. Så derfor så siger jeg bare en af dem, og det var, at han, da han var 16, var han blevet meget fuld. Og så havde han skrevet med en, der var 12. Og så tror jeg, at de havde haft... og så havde han fundet så meget dårligt bagefter. Men han... Ja. Og så var der også en masse andre legender, men det kommer ikke ind i den her video. Men han sagde, at han ville endelig meget lang tid, fordi han lavede sådan en pony-video, og så kom jeg tilbage med hans rapper, på grund af, at han var sådan en commentary-youtuber. Så... ja, jeg tror bare, det er for den her video. Ja, ses.